Jeg er forholdsvis ny i faget, men jeg tænker, at det fedeste er klart, at vi står tidligt op om morgenen, tidligt fri. Vi har noget frihed med hverdagen. Det allerbedste ved at være renovationsmedarbejder, det er, at du har fri med ansvar. Du løber ude i naturen, og så har du dine gode kollegaer at være sammen med. Vi går gennemsnitlig ca. 25.000 skridt om dagen. Du får en masse motion, og ja, føler dig frisk. Citycontainer er de rigtig gode til at tage ansvar omkring de nye. Jeg er blevet taget godt imod, og jeg føler, at det er den rigtige vej at gå for mit vedkommende.